Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Ja, som du selv siger, det var helt vildt lavet. Vi havde muligheden i dag for at gøre det til en magisk aften, og det formodede vi ikke. Jeg synes til gengæld, så vi spiller rigtig, rigtig god fodbold. Vi spiller offensiv fodbold, og ja, de har jo kun nogle få chancer. Vi står rigtig godt i defensiven og for taget de høje bolden mod Cornelius og Vitukele, så det er Ivan og Pascal stå rus til dem og hele firmakæden. Så med god offensiv fodbold, vi kræver nogle chancer. Vi er bare ærgerlige igen. Vi er ikke lige formår at lige sætte den sidste fod på. Men helt vildt ærgerligt. Altså, for at ville vi gerne have stået i parken og spillet en finale, men så skal det være. Hvad er det, der ikke lige helt fungerer i dag? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, der er mange gode ting, synes jeg, som sagt, men igen, så er vi bare ikke stærke nok lige i nogle punkter af kampen, nogle situationer af kampen inde i feltet. De scorer på et dumt mål igen. Han kan hætte frit og lægge den over mig. Så en anelse mere skarp i boksen på den defensive del, tror jeg vil pynte rigtig, rigtig meget på det. Men ellers, så vi har jo kanon godt spil, og vi kommer til chancerne, så ja, det er bare det, vi skal have fokus på. Så du er trods alt fortrøstningsfuld i forhold til, at der allerede venter en ny hjemmekamp på mandag mod Esbjerg? Ja, ja, det er der. Det er der. Nu skal vi have fokus på mandagens kamp. Tage de gode ting med for den her kamp. Det er en ny liga, og nu skal vi have fokus på Superligaen. Så vi glæder os til mandag og få de 3 point.